mange år siden kom der en ny spillemaskine. Den hed Super Nintendo. Super Nintendo var en efterfølger til Nintendo. Og der kom fantastiske nye spil til denne her spillemaskine, som var fantastisk på den tidspunkt. For eksempel de to her, som blev populære. Men efter tid kom efterfølgeren Nintendo og Sonys egen spillemaskine, nemlig Nintendo 64 og PlayStation. Det var den tidspunkt, hvor vi skulle skifte fra vores 2D-spil over til 3D-spil. Det var for eksempel Super Mario. Super Mario, som har været populær helt fra Nintendo af, lige pludselig skulle over i 3D. Og hvad skulle spillet så hedde? Super Mario 64. Ikke fordi der var 64 udgaver af Super Mario, men fordi at spillemaskinen hed Nintendo 64. Wow. Men efter den her tid var det, at disse to spil her, som også efterhånden også havde lavet sin egen tv-serie, skulle have et spil i 3D. Wow. Til PlayStation. Men hvordan vil det så gå? For vi har set røvsyge spil, som er et år i 3D. Vi har set wow, vi har set ditten, og vi har set datten. Men hvordan vil det her se ud? Vi har set gode spil, vi har set dårlige spil. Lad os så komme i gang med at spille det, og se, hvordan det kommer til at gå for spillet. He floats through the air! Jeg har aldrig set så dårlige bjerge, og jeg har aldrig set sådan dårlige platform. Og fjenderne hjem. Det ligner bare helt ligner som om, at det er sådan et... vi er ikke færdige med at lave spil endnu. Vi skal aflevere det i morgen. Vi ser bare, at vi er færdige nu. Hvorfor skal jeg bruge de der dipsedutter til våben, når jeg dør af dem? Det giver jo mening. Jeg kan lige så godt bare hoppe på væsnerne. Altså, som sagt, det her spil her noget dejligt lort, for at være helt ærlig. For spillet giver pres, for at være helt ærlig. Spillet her, det skal forestille, hvor at han kommer over på fjendens planet, og skal til at udrydde dem på deres planet. Men deres planet ligner et eller andet, jeg ved ikke hvad, noget lort, for at være helt ærlig. Hvad er det lige, de tænker? Vi er ikke færdige med at lave spillet. Altså, der er ditten der, der er ditten der. Træerne, eller hvad det er for noget, de hænger op i luften-agtigt, og jeg kan simpelthen ikke spille det her mere, mand. Altså, hvad er det, de tænker på? Altså, det er simpelthen...
også, når vi spiller 2 player. Jeg gider simpelthen ikke mere. Farvel. Det her det er simpelthen sucks alt for meget. Vi ses. Farvel.